Han blev bare mere og mere sur, og jeg begyndte bare at grine endnu mere. Det er fandme godt navn. Ja, så lukker vi lige op. Jeg har lige op på venden nu. Nej, det. Lige hurtigt holde på vej til Valby. Spillets gang. Boldbytte. Det var det sjovt. Var det en af dem, der gør det? Out of bounds. Out of bounds, det er en dårlig regel. Fokuserer på min skridt, eller hvad? Det kan jo så få mig til at spørge, hvordan det går med damerne. Nu når vi snakker om dit skridt. Nå, filmer han? Det gik lige op for mig nu. Hvor højt er den op? Det kan simpelthen ikke være rigtigt. Øj. Kom igen, Det er ikke fair. Det var skødt. Altså 11 med dobbelt. Det var derovre. 11. Pis! Smil til mand og piger. Hvis du er kommet, drenge, for fanden. Jeg har ikke kommet. Det er glemt. Det er jo skide godt. Det er jo perfekt. Det kan godt være, at jeg har fået 0 point den her runde, men jeg fik 7 point sidst. Så hvis jeg bare tager 7 point næste gang, så er jeg finalen. Er ikke det? Er ikke det? Jo, det er du nok. Det er om at holde alle scenerne på plads. Og bare han først har spurgt nu over kanten. Ja, det hjælper at få lidt hashish eller herovre, så gik det skide godt. Ja. Det var nede nækket fuldstændig, fordi han ikke var skeptisk. Det var præcis her, synes du. Jamen, jeg kunne se det på dig. Hvis folk har gået 39 eller noget generelt på runderne, ikke? Så har jeg altså 29 fra... Ja, men jeg må ligesom bare starte godt også. Ja, det var en succes. Bare vent og se. Jeg skal nok. Ja, men jeg skal nok. Jeg skal komme for det her. Jeg står ved den der. Yes. Prøver der også med Eva. Og så er der bare en masse fra 3 videre. Jeg spiller med Oslo. Jeg spiller med
ikke på mig. Nej. Giv mig en blæser. Og alle tegerne, de står bare. Og pronounce you now, husband and wife. Hvad siger de? Kom, Mikkel! Ej! Ja, kraft for satan. Spiller i helvede. 3. Ej, ikke ramt. Sådan! Ej, jo! Ej, den er ikke ramt nu. Nu er den ramt. Sådan. 2! Kom nu. Skal du være der? Kan ikke ramme det der? Sådan der. Sådan! Du synes op, Victor! Rækker! Ind i højre! Der er minus her! Jeg bukker mig en og miner på samme hånd! Jeg tager 4. Så er det 4 mere. Det var 3. Ej, så går der sgu nok noget bakke, altså. Meget skud. Skal den være der, Janus? Ej, 2 gange der i lige på det. 24. Råbe. Ej, det er flot, Mikkel. Niels. 21. Felix. 16. Ui, der bliver danset. Jakob. 18. Thomas. 30. Kamp om bronzen. Der er kamp om bronzen. Allan noterer. God tur! Sådan der, Mikkel! Det er lort, mand! Det skal læses den der, mand. Op og ned. Hvor er det flot billede. Den er ikke igennem. Ja, det er flot. Ja, det er flot, ja. Ja, det er på. Så må man måske ramme. Nej! Det er vigtigt. Det er faktisk. Så afsnittet. Først må man godt mærke på foran. Det er 3 der. Kørt hjem. Det er 3 der var følelser nu til slut. Ej, hvad sker der for 2 finalister, der bare er mega dårlige væk to, altså. Sådan der, giv formanden op.